Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. Whoa, whoa. Sis! Sis to the future. Dude, jeg ser lige væk ramt der herfra med en sniper. Gør det. Åh! Du ramte mig! Men nu spotter jeg i byen sikkert, så det er godt nok. Ja, det tror jeg, du gør. Du tog mig for langt afsted. Nu skal du fandme dyrke løjer, du. Prøv at se. Den kan hoppe. Og så er der lige en ekstra ting her. Nu skal du fandme se løjer. Fuck, det er dumt. Det er virkelig dumt. Preservator Mark 2. Jeg synes, det er ærgerligt at Preservator Mark 2. Den er ikke så sjov at flyve i forhold til Mark 1, men er bedre end Mark 1, tror jeg. You're so good at flying it. Hey, det var meningen, det der. Det var også meningen. Skal du fandme se løjer. Det går som det... Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Du er den værste, Batman. Hvad snakker du om? Jeg hopper der fra rooftop til rooftop. Er det ikke det, Batman gør, eller hvad? Jo. Fuck, hvad er den her? One hour later. Åh! Fucking Drift King. I'm not sure that's Drift King. Jo. Donkey Kong. Du kommer af op på taget, Ole, fordi så kan du gå direkte ind i din... Åh! Oh! Jeg og du kommer lige af nedenunder i stedet. Fuck! Hvor meget hold den bil lige der? Alt! Åh oh, nej! Whoops! Sikke en god genvej, vi tog der. But don't worry, I'll fix this. Sådan der, og så ikke så meget fuck. Shit, det er lige en tak for meget fart, dude. Måske to. To takker for meget fart, så. Ankler vi den lige sådan her, så flyver vi lige sådan her. Ups, perfect. Perfect ankle. Det er vi sgu herop, og så vi kan ankle. Ja, ja. Så gør vi bare lige. Okay, okay. Perfect flying. Yes! Jamen, så er vi her. Så gør vi sådan her. Baglands. Ja, du skal tænke på, at det er meget hurtigere, end hvis du havde kørt. Ja, altså, det har jo været taget i 30 minutter. Så, vi lander derovre. Jeg havde bare været klar til at hoppe ud her, men det ville være rimelig dumt, for jeg vil ikke ramme. Nej. Yes. Og så ikke så meget. Jamen, jeg kan ikke stoppe turbojetten midt i. No. Skal vi lige lave barrel roll? Den her bil springer kraftedme i luften, før vi er deroppe, mand. Ja, og så er det lille. Nej, sgu da ikke. Jo, det er perfekt. Jo. Nej. Skal jeg hoppe ud? Nej, jeg kan ikke hoppe ud i den vinkel. Det tager alt for lang tid at få lavet. Sådan. Oh, I fucking did it. Faktisk en god vinkel. Åh, den er god. Åh, den er god, mand. Skal vi bare balance dice? Ses. Åh, jeg havde gået falsk om! Og jeg blev siddet der, så måske det ikke var. Dammit. Skal du fandme se. Mega godt driving, uden at lave en ris. Starter lige her. Whoops. Oh. Hold da kæft, hun sidder fast i. Med mig sidder hun fast. Ja, hun kan ikke mig. Hun sidder stadig fast. Nå, så må vi køre rundt med en person. Og sådan der. Er dit tema pink, Ole? Aaaaaah! Wow! Hey, det er den! Det er den fucking bil, jeg har gået og let efter! Hvad er det? Oh, what the fuck? Emil, vi skal bare køre mod hinanden. 3, 2, 1, kør! Ja, det gik ikke godt, hva'? 3, 2, 1, kør! Okay, du skal nemlig lige komme ud og se min bean-bil. Yo! Er den ikke cruisen? Fuck, den er syg. Den er lasers. Og så har den også dem her. De skubber. Og så kan den også hoppe. Nej. Er det ikke sygt? Fuck, den er
sindssygt. Hvad fanden, hvor du fået den fra? Det er Arena Workshop, der kan man åbenbart lave en masse syge ting. Hey Ole, skal du have et lift? Det her det er faktisk åbenbart et 2-seater fly, så det er egentlig mega godt. Nej, stop! Stop! Ej. Nå, det er ikke dig, der låser mig. Jo, nej, hvad? Det var derfor, jeg sagde stop. Der er en eller anden, han låser på mig, ham der. Skynd op, skynd op, skynd op. Jeg har flash i, så vi kan bare skride. Prøv, åh, det er sygt, det fly her, ja. Ja, det er fucking crazy. Det er nærmest stadig fucking. Ja, lige præcis. Og så lige 2-seateren der. That's sick. Skal du se nogle stunts, eller hvad? Under broen. Har du regnet med, at jeg kunne det? Nej, det havde jeg ikke. Hvad med under? Jamen, er der noget mere, jeg skal gøre? Under den bro herude! Det kan jeg godt, du. Det er ingen problem, du. Og den der, den kan jeg ikke lige komme under en tur. Vi flyver pisse hurtigt. Tror du selv, at jeg ikke kan styre den her, eller hvad? Er det det, bro? Er det det, eller hvad? Tror du ikke, jeg kan styre den, eller hvad? Lige med den her, eller hvad? Hey, Ole! Bag dig! Bag dig! I am normal person. Oh. What the fuck? hey, rød bil, kan du se den på mappen? Ja. Der skal vi hen. Ja, tag hen til det. Gud, jeg ved ikke, om I kan se mig, men jeg er med. Kæft, de er smukke, det er. Ej, smukke dag. Det var det for det. Sæt. Ej. Det hele er abduktet der. Var det så hårdt? Lad mig prøve med unicorn. Det ser så dumt ud. This is gonna be great, Holmes. This is gonna be so great. Go. Doink. What? Den er samlet! Den er, ja. Åh, den er flot, dude. Den er det bare bedre. Where did you come from? Where did you go? God night, you're all. Okay, jeg kan tjekke lige min nye bimmer ud. Will do. Efter jeg har trykket G. You good, son? Son, jeg kan ikke se det. Er du good? Nej! Mit bimmer, Jannik! Fuck, det var mega uheldig timing. Det var lige da jeg ikke kunne få lov til at se dem, eller eksplodere. Hey Søren, jeg skaffer os en heli. Let's get the fuck out of here. Vi skal ud efter The Beast, Jannik. Godt fløjet. Det er løgn! 10 ud af 10, Jannik. Den der, den var fandme god. Ikke allerede, dude! I'm scary. No, you're not. No, please, no. I'm scary. Jeg skulle lige tage et ring til Lester. Det var for sent. Oh my god, spotter jeg herovre? Hey, what the fuck? Jeg kan sgu ikke komme ned uden at dø. Nå jo, der er trapper. You bitch. Jeg er så ond, jeg ved ikke hvorfor jeg gør. Oh my god, jeg kan komme ned herfra jo. Der er trapper til din højre.
Nej, jeg er så død, du er det! Hvad? What? It's a Kinder Egg Surprise! Oh my god! Hey, har du brug for et lift? Du er så dum. Seriøst, der også gerne bruge et lift. Nej! Nej, nu! Jeg kan ikke gå og ringe til min fucking... Så siger jeg seriøst, har du brug for et lift, så er der en anden, der kommer og eksploderer os.